Så er vi i dag på Blokhus MTB-spor. Det kaldes også Gateway Blokhus. Det er 10 km single track. Så nu vil jeg køre ind og se, hvordan det ser ud. Og så må vi se, hvordan det går. Og vi starter ud med en hård bakke. Jeg kender ikke sporet. Jeg har ikke kørt på det før. Nu må vi se, hvad det er for noget. Det er godt fugtigt her i hvert fald. Det er godt nok op og ned her. Og der er vand. Der er nogle gode højdemeter herinde, altså, de er ikke meget høje, men der er en del stykker af dem, og det er dejligt. Så kan vi også lige få trænet det. Her der kunne jeg godt bruge noget afmærkning. Jeg synes, nu tager den her med her. Jeg ved ikke, om det er rigtigt det her. Yeah.
simpelthen ikke mulighed for at få fart nok på til at hoppe den der. Det er jo de høje sko ud til det. Generelt er det bare super lækkert. Det er svært at holde flowet, men det tager vi med. Det må man kæmpe lidt for det. Og det skal der sgu heller ikke. Jeg arbejder lidt for det, fordi jeg har opkørt sig her. Super lækkert. Jeg kan godt lide at opkøre sig. Jeg kan også godt lide at køre ned. Men der er ikke noget bedre end sådan en opkørsel, der lige bider en lidt i lårene. Det gør mig bestemt ikke noget. Men det er et super godt spor til nybegynder. Hvis de har valgt det gode kondi, så skal de nok klare det. Det er lige hvad jeg kom ud på her. Og der. Så er vi tilbage igen.
op. Der er nogle lidt store vandpytter her. Men det er nogen mand til med. Det generer mig ikke. God opkørsel her. Ja. Og et par smørrødder her. Det er snildt. Så nu er den spurgt. Ja. Det var det. 10 kilometer rundt.